om hun har det ligesom mig. Hun smiler altid og har så meget overskud. Hendes hår, hendes røde læber. Skal jeg drikke det? Det bliver jeg nødt til. Ellers får hun mistanke om, der er noget galt. Drik det. Drik det. Kom nu. Hver tår er et skridt tilbage. Hver tår er 1 kilometer mere. Tænk, at politikerne blander sig. De er alle sammen så fucked up. Gid man var ligesom dem. Gid man havde deres liv. Selvsikkerhed, de smukke tonede knogler og den glødende hud. Jeg ved, om hun har det ligesom mig. Hvor nat og dag på at spekulere over det. Er andre som mig? Eller er jeg fortabt? Hvis bare jeg kunne stikke af og finde et nyt og bedre sted. Fuck mit liv. Fuck mit liv.